Er det sådan? Goddag! Goddag! Velkommen! Vi gemmer os her bag nogle kasser. Ja, vi er blevet sat i stævne bag høje, høje kasser fra Guadeloupe. Mit navn er Mads Heitmann. Høj. Lauke Kjær. Lauke Kjær sidder der. Vi er romhatten.dk, og vi skal i dag kaste vores kærlighed og vores smagsløg på Roncaroquera fra Guadeloupe. Guadeloupe. Ja. Og som vi nok ser, så er der masser af udstyr. Vi kan lige starte med at unboxe lidt. Vi unboxer, Lauke. Ja. Og det er jo Rom Agricole, vi skal smage på i dag. Det kan vi godt lide. Vi elsker Rom Agricole. Det er en lidt speciel Rom Agricole producent, vi har at gøre med her. Roncaroquera, eller Roncaroquera, som det jo hedder på fransk, er en romproducent, der ligger på Guadeloupe, som får deres rom produceret på det destilleri, der hedder Destilleri Languedoc. Og faktisk så ligger deres lille romerie, som man jo kalder det på fransk. Det ligger lige få hundrede meter fra selve destilleriet. Så rommærket her køber deres rom fra Destilleri Languedoc, og så får de altså sendt destillaterne over på deres lille lagringsmodningsfaciliteter, hvor de så efterfølgende selvfølgelig smider det på fad og blender det. Ja. Nu er der jo et stykke ophældningsarbejde. Der er et stykke ophældningsarbejde. Så jeg begynder lige... Lauke hælder op, og jeg fortæller lidt. Jeg har været på destilleri Languedoc, og efterfølgende også på det lille fadmodningsprojekt, romeriet Caroquera. De har i omegnen af 450 fade til at ligge, så en relativt lille romoperation, må man sige, det er. I hvert fald når man ser på, hvad vi ellers har på Guadeloupe og generelt i Karibien, så er det jo ikke store mængder fade, de har på destilleriet eller på romeriet her. Det, der er lidt sjovt ved Caroquera, det er, at de udelukkende bruger franske egetræstønder. Det vil sige, at der ikke er noget amerikansk involveret, hvilket er det, altså, det er der på stort set alle romdestillerier rundt omkring i verden. Men her har vi altså at gøre med en producent, der kun arbejder med fransk e. Og det er jo sådan lidt en gammel, hedengangen måde at producere rom agricole på. Mit indtryk er, at det var noget mere udbredt i gamle dage, det her med kun at bruge fransk e, eller i hvert fald fransk e i en større koncentration. Det er ligesom om, at destillerierne er gået lidt væk fra det med tiden. Og det kan der være årsager til. En af årsagerne er jo nok, at vi har at gøre med noget egetræ, franske egetræstønder, som er væsentligt dyrere at købe ind, end for eksempel brugte bourbon-tønder fra USA. Det kunne være en faktor, der spiller ind, når de franske romdestillerier går væk fra brugende fransk e og over til amerikansk e. Noget andet kunne selvfølgelig også være, at når vi rent faktisk har at gøre med fransk e, så vil vi typisk opleve, at vi har at gøre med en lidt mindre sødmefuld og lidt mindre umiddelbar imødekommende smagsprofil, som det giver. Yes. Ja. Så lidt sjovt, at de arbejder kun med fransk e. Ja, som du siger. En ting er økonomi, og noget andet er måske i virkeligheden også med vilje smagskarakter, at man måske passer lidt på andre steder med kun at køre det her franske e. Jo, det er i hvert fald historien fra destilleriet eller producenten her. Ja, Guadeloupe er jo en forholdsvis stor øgruppe. Der ligger nogle forskellige øer, hvor vi både har Grand Terre og Basse Terre, og så har vi også sådan noget som Marie Galante, som er indbefattet af Guadeloupe. I alt en 13-14 destillerier i alt, så vidt jeg husker. Mm. Og et par mindre romerier, som Caroquera her. Det er jo en serie af rom, som vi har fået sat i stævne her med altså en hvid rom på 50%. Så har vi et relativt ungt modnet udtryk på minimum 3 år. Vi har et lidt ældre udtryk på minimum 4 år, hvor der helt sikkert er ældre destillater i. Og så har vi deres L'Expression udtryk her, en ved 45% og en ved fadstyrke på 61,8%. Men lad os først kaste vores kærlighed på... Skal vi ikke starte der? På, hvad hedder det, den yngste rom, når vi ikke lige kigger på, hvad hedder det... Den hvide rom. Den hvide, så tager vi den til sidst, der er højere procent, og den er hvid. Så den gemmer vi lige til sidst. Ja. Så forholdsvis ung rom. Ja, forholdsvis ung rom. Altså minimum 3 år, så det er altså en rom vieux. Når vi snakker rom agricole, så er det jo indbefattet, at det skal være minimum 3 år, før man kan smide vieux på etiketten. Mm-hmm. Det betyder gammel. Som sagt, fuld fadlæring på fransk e, sorry. Og tappet ved 42%. Ja. Du har næsen i. Umiddelbart. Hvad siger vi? Sådan lidt skarp, faktisk, i duften. Kan minde om klassisk agricole, ikke? Jo, men det er jo ærke klassisk agricole, vil nogen sige, ja.
Den går godt for jeg kan kolde, det ikke mindre, om man kan kolde. Men jeg synes, den her har den der sådan meget ikke koldet, men også en forholdsvis skarp næse, synes jeg. Ja, altså en god pointe i og med, at altså, når vi kigger på, hvordan det bliver destilleret, så er det jo standarden på Martinique, at det er enkelt kolonne destilleret. Yes. Hvilket giver en tungere alkohol, hvilket giver en mere karakteristisk smag. Hvor når vi så kigger væk fra Martinique og over på Guadeloupe, som vi er her, så vil det typisk være enten enkelt kolonne, men også nogle gange dobbelt kolonne destilleret. Men her på destilleri Longuetoque, der har vi rent faktisk kun at gøre med en enkelt kolonne. Ja. Ikke at den ikke kan lave højere alkohol end maxet på Martinique, for det kan den godt. Jeg mener, det var omkring 82% alkohol, da jeg var på destilleriet og smagte. Ja, det er forholdsvis højt. Direkte fra kolonnen. Men ikke desto mindre, så meget, meget hvad hedder det, karakterfyldt destillat. Mm-hmm. Ja. Det skal smage. Jo, men kan vi sætte ud? Du har bare sagt, den er skarp. Ja. Kan vi få smagsnoter på? Duften, hvad hedder det? Gerne have. Jamen, jeg synes, den dufter en lille smule aprikos. Apricot. Jamen, det er rigtigt. Der er sådan et... Der er frugt på den. Der er en lille smule frugt på den, men man kan også tydeligt dufte, at det er en lidt yngre rom. Altså, det er et lidt ungt destillat, hvor at den umiddelbare rå rom agricol, den hvide rom agricol, den umodnede, eller i hvert fald unge agricol, den ikke fornægter sig. Mm. Ja, enig. Jeg er spændt på, hvordan... Altså, for jeg synes ikke, jeg får sådan græsset og syren, men det kan være, at det kommer i smagen. Ja. Lad os prøve smagen. Jo, der kom det sådan helt. Ja, jo. Den der helt klassiske agricole. Gummien er der faktisk. Mm-hmm. Der er peber. Mm. Ja. Der er det der æble-pæreværk. Ja, præcis. Mm. Smager meget godt. Ja, det gør det faktisk. Det er en, altså det, på trods af en relativt ung rom, så er det faktisk ret kompleks, synes jeg. Ja. Den vil forskellige ting. Den er ikke sådan, den er ikke så endimensionel, som man kunne være bange for. Nej. Og men det er jo typisk, når vi sådan smager helt frisk agricole uden fad, som det her, så vil der være en masse meget farverige noter, som jo efter ganske få år på fad, godt nogle gange kan blive lidt tæmmet og en lille smule kedeligt, inden det får meget fad. Ja. Det er i hvert fald min oplevelse ofte med ung agricole. Det synes jeg ikke er tilfældet her. Nej, jeg synes faktisk, i stil minder det meget om St. James, synes jeg. Ja. Som jeg husker det. Og jeg kan ikke sætte flere ord på det. Ja, de yngre udtryk, ja. Men det er sådan, den der sådan klare, skarpe, distinkte, den vil den her vej, den vil ikke, det er alle mulige afstikker, men det er sådan lige motorvej. Ja. Og det synes jeg også er i de unge St. James. Ja. Altså jeg synes, den har, jeg er klart over på noget aprikos, og også måske en lille smule appelsinskal over sig på næsen. Jeg synes, det smager godt. Ja. Det er et ganske hæderligt produkt, det her. Jeg mener, husk, at vi er omkring 500 mand. 450-500 kroner og sådan noget. Ja. Ja. Men altså, agricolrom er jo en lille smule dyrere end den, hvad skal man sige, den ligesindede i Karibien. Og i og med, at der er brugt udelukkende fransk fad, så må man jo antage, at de her ting her, de er en lille smule dyrere end nabodestillerierne. Ja. Ja, sådan det. Godt. Nu smagte vi så på den gamle rom, og nu skal vi så smage på endnu en Rom Vieux Agricole. Den her, det er så deres Réservé Special. Også selvfølgelig udelukkende fransk i. Og det er også den gamle rom. Bare ja, lidt ældre. Minimum 4 år. Og der er helt sikkert ældre destillater i her. Markant ældre. Den dufter noget mere, hva'? Ja, det gør den. Den er klart dybere. Noget mere sådan krydret, dybt, yes. Lidt mere, og klart mere fad på. Altså, den er dels mørkere, som vi kan se i farven. Mig bekendt, så tilsætter de ikke noget farve på destilleriet her, eller på romeriet. Jeg synes også... Jeg synes også, syren kommer godt frem her i duften allerede. Ja, der begynder at komme noget fed træsyre på. Ja. Lad os prøve at smage. Mm. Fælles for begge to, synes jeg egentlig. De er ret sødmefulde i munden. Ja. Den her, der er mere end den foregående. Ja. Altså, her bliver det pakket flottere ind. Den er dybere, og den er længere på eftersmagen, og den er også mere kompleks. Altså, den har flere tangenter at spille på, end det lidt yngre udtryk her. Ja. Det her, det smager decideret. Ja, det gør det. Godt. Det smager som agricole i gamle dage, det der. Det har sådan noget... har noget over sig, som for den gang vi startede med at drikke agricole for 10 år siden. Ja. Der er sådan noget af det der gamle stil. Jeg synes stadigvæk, at noget af det er bare noget ældre St. James. Det er lige før, det er noget Clément-agtigt, jeg får sådan associationer til på det her. Ja.
Jamen det er rigtigt, det er langt, altså det er som agricole i gamle dage, ikke? Det er sådan vi startede med at drikke agricole. Ja. Og lidt sådan lidt gummiet også. Ja, jamen præcis. Ja, dejligt. Skønt glas til i omegnen af 560-600 kroner. Ja. Men det er sjovt med den der, når du siger, det er agricole i gamle dage, for jeg har tit tænkt på den der gummi-note, som jeg altid synes, jeg fik til at starte med, som jeg synes, det er lang tid siden, jeg har fået den i agricole, og egentlig bare tænkt sådan, er det bare fordi, jeg har vendet mig til smagen, er ikke, at det minder mig mere om agricole end om gummi? Ja. Men nu er vi tilbage, ikke? På en eller anden måde, så det, måske det er bare agricole, der har ændret stil. Mere ja, måske det er det bare de franske fade, der i gamle dage var mere fremtrædende i deres blends. Ja. Og så er vi måske sådan fulgt lidt med det. Ja. Og så kommer vi tilbage til udgangspunktet nu. Det er meget fedt at lige blive bekræftet i, at stilen findes stadigvæk. Ja. Jo, men det er jo ikke fordi, der ikke er agricole på Martinique, der bruger franske fade, men det er bare som en sådan en slutlæring eller en delkomponent eller et eller andet. Ja. Ikke? Så her det er det bare fedt at prøve det der, hvor sådan, det man måske i virkeligheden enten troede agricole var, eller som det var engang. Ja. Spændende. Det er virkelig et godt helstøbt produkt, og altså flasket ved 42% alkohol også. Ja. Vi går videre nu til deres første udtryk i den her L'Expression-serie, som er sådan lidt nogle, jeg vil ikke kalde dem for eksperimentelle udtryk, men i hvert fald anderledes på den måde, at de er pivunge. De er pivunge, ja. Den rom, vi skal smage på her til en start, som er deres Expression 45, den er altså kun modnet i 16 måneder. Så hvordan kan den få den her meget, meget rødglødende farve? Det har noget at gøre med brugen af deres fade. Der er både brugt ny fransk e, og der er brugt cognac e. Så altså udelukkende fransk fade igen. De har nogle nye metoder, de bruger fadmodningsmetoder. De går ikke i dybden med, hvad det helt præcis er, de gør. Jeg tror, det er lidt en fabrikshemmelighed. Ja, altså, vi kan jo bare snakke om, hvad kunne det være, givet at farven kommer? Altså, et af det kan være små fad, som giver noget mere fra sig over kortere tid. Ikke? Det kan være nye fad. Ja. Det kan være fad, der er meget hårdt brændte. Ja. Det kan også give altså, man kan jo sige typisk, når man bruger franske E60-tønder, så er det jo ikke, de er ikke charred, som i klassisk forstand, når man kigger på amerikansk whiskyindustri, det er jo toasted, så det er en lav char, en meget, meget, meget sagte char. Så det kan man jo sige. Det kunne sagtens være et hårdt brændt fransk fad. Ja. Det kunne det være, ja. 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 Destilleret i 2019, og så den røget på flaske året efter. Ja. Så lidt fadmodning har vi på det. Det er også en aftapning, som kun er lavet i 4.250 flasker. Ja, så en limited edition. Ja. Ja. Når der ikke er mere af den tilbage, så er der ikke mere tilbage. Ikke single cask eller noget som helst. Det er i hvert fald stort. Meget stort single cask. Men trods alt en limited. Ja. Men ved 45%, lad os prøve. Small batch edition limited. Men altså, det dufter jo markant anderledes. Det gør det. Ikke? Altså, det dufter jo af... Altså, det kunne godt dufte af vildt gammel rum. Ja, det kunne det sagtens. Så et eller andet har de i hvert fald gjort anderledes. Jamen, det er jo så spændende at se, hvad det så rent faktisk smager af. Men duftmæssigt, der kunne det godt snyde mig at sige... Jeg vil i hvert fald, hvis jeg fik den blind, så ville jeg sige, at det var markant ældre rom end 16 måneder. Altså, duftmæssigt, så er jeg næsten taget til Guyana her. Ja. Sådan lidt lakridset, lidt brunt sukker. Jo, men også, altså, det vi får fra Guyana er tit gammelt. Ja. Altså, det har bare den der sådan... Det dufter af noget, der virkelig har noget fadpræg. Mm. Men hvor der er noget bund og dybde bagved, ikke? Det bliver spændende at se, om det kraftige fadpræg, som det tydeligvis har, også kan harmonere med den unge rom, som det var. Ja, det kan det jo kun være. Ja, lad os prøve. Skål. Oj, det smager af kakao, og det smager af kaffe, og det smager af nelliker, og det smager en lille smule af lakrids. Men det har jo ung friskhed bagved. Men ikke så det er uharmonisk, synes jeg. Nej, overhovedet ikke. Nej, fordi det var det næste, jeg skulle sige. Det spiller helt vildt godt sammen. Ja, det gør det faktisk. Men det er bare, det har begge dele. Ja. Men hvor vi før, altså vi har før snakket om det der med, at man nærmest kan smage det, som om det deler sig ind i munden. Ja. At herovre smager det gammelt, og herovre smager det ung. Det her smager bare gammel og ung på samme tid. Ja. Som Susanne, hun sagde i gamle dage. Sådan har jeg sgu aldrig fået den før. Sådan sagde Susanne. men det smager virkelig godt. Ja, det gør det. Det er utrolig flot harmoneret, må man sige. Men hold det op, hvor er det svært at putte en reference på og sige, at det har jeg fået før på den her. Ja. Altså det, i duftmæssigt synes jeg, det duftede af Guyana. Mm. Smagsmæssigt, der har jeg
ingenting at sammenligne med. Fordi det er det der gammelt og ungt på samme tid. Ja. Men flot. Det er interessant lavet. Det må man sige. Det... På en eller anden måde, vi har før snakket om så det der med, ung rom kan virkelig noget. Ja. Og på en eller anden måde, så er det lidt ærgerligt nogle gange, at man putter meget på fad. Og så er det alligevel ikke, fordi det giver også noget. Men det er sådan på en eller anden måde det bedste fra to verdener. Ja, det er det. Det... Fedt. Men det kan da godt forstå, at de holder hemmeligt. Ja, de kan sikkert sælge teknikken til konkurrenter, hvis de får en... Men det, altså, det kunne være lidt interessant at dykke lidt ned i, hvis man kunne. Bestemt. Hvad de gør her, for det kan noget. Det kan sgu noget. Lad os prøve at gå videre til Expression Brut de Fus udgaven, det er den, vi sidder med her. Og jeg skal hilse at sige, at 45% udgaven i editionen, den koster... Og hvad var det? 625 og sådan noget i den retning? Sådan noget. 650? Ja, tror jeg. Hvor vi kommer lidt op i pris her, men ikke meget. Det her det er så en 24 måneder gammel rom, som igen, ligesom den foregående, har fået lov til at ligge på brugte bourbon, eller undskyld, brugte franske E60-tynder, hvor der tidligere har været cognac på, og så også nye franske E60-tynder. Så bare tappet ved Brut de Fus, som jo er fadstyrke på, eller rå fad på fransk, ved 61,8%. Jeg ved ikke, om det er alkoholen her, eller om det... Jeg synes, det dufter noget mere toasted, altså hårdt brændt, end det foregående. Ja. Men det kan også godt være, at det er alkoholprocent, der smutter. Det er nok bare smagskoncentrationen, der er højere her, fordi at alkoholen den er højere også. Ja. Fordi hvis du vender tilbage til det foregående glas nu, bare duften, nu dufter det mere sådan... Ja, silky smooth og frugtigt. Ja. Ja, det er ligesom om, at der kommer mere af alt det, der fungerede på fadmodningsdelen her. Det kommer derover i. Ja. Jeg kan sige, at det, vi drikker nu, det er lavet i et oplag på 7.907. Meget dejligt rundt tal. Ja. Men ja, ufattelig meget af det her... Altså, mange af de samme ting i øvrigt, som var herpå, bare intensiveret. Herovre. Så igen det her mørke chokolade med høj kakaoindhold og de ristede kaffebønner og sådan nogle ting. Skål. Ja, skål. Hold da op en bombe, hva'? Ah, også smags. Altså, nu er der også alkohol på, mand. Jeg synes, jeg smager pisse godt, det her. Det gør det. Hold da kæft. Men her, altså uden sammenligning, fordi jeg har ikke det samme, det der sammenspil mellem gammelt og friskt på den måde. Det her er noget mere sammensmeltet. Og... Ja, du føler ikke så meget ung rom over den her, som på 45'eren. Nej, præcis. Nej. Og aldersmæssigt er der jo ikke en stor forskel. Ikke? Altså... Det er der bestemt ikke, nej. Der kan selvfølgelig være forskel i fadsammensætning og sådan ting, men ligesom om, at det harmonerer bedre, den her fadmodningsmetode, de bruger, når det er med høj alkohol. Ja. Og selvfølgelig, altså halvandet år knapper den op faktisk, og to år. Selvfølgelig, procentuelt er der jo en stor forskel, men når vi snakker range op til 15 år, så det der lille halvårs forskel der, det gør jo ikke, altså, nej. Det er jo lidt i den store skala. Ja, så der er helt klart noget andet på spil her. Klart. Ja, det smager sgu godt. Det er meget dybt og meget, og jeg synes også, det er længere på eftersmagen, end den første, vi var igennem her. Ja, jeg skulle lige, fordi jeg tror lige, jeg tager en ny her, fordi jeg synes nemlig, den døde lidt ud. Synes du det? Ja, men det kan også være, at det var, fordi den var virkelig kraftig. Ja. Så det kan egentlig godt være, at eftersmagen er stadigvæk lang, men det er meget, meget kraftig, og så går den her ned, og så kan det godt være, at den er lang. Ja, ja. Så jeg prøver lige en gang til. Gør lige det. Altså en fed farve. Jeg synes virkelig, at... Og se den farve her, mand. Det ser jo helt vildt ud. Ej, og der er også en vanvittig syre og frugt på det, ikke? Ja. Godt lavet, må man sige. Skide godt lavet. Jamen altså, mere af det, og nu begynder vi bare at være allerpisse ligegyldigt fra nu af. Aller røv ligegyldigt. Der var det der Lost Distillery, jeg kan huske det, for nogle år siden, der prøvede at UV-lyser og laserbehandle deres rum for at opnå en høj alder på 10 dage eller sådan noget. Ja. Det var ikke så godt lavet. Ach. Det her, der er... Det kan sgu noget af det her. Ja. Ja. Der er nogle teknikker, de bruger der, som fungerer, må man sige. Det, de ikke siger til dig, det er, at de sender det til Lost Distillery for at få ultralydsbehandling. Om ikke andet, så har han i hvert fald oppet sit game siden da. Ja. Nå, lad os prøve at hive fat i baseudtrykket, som så er den rå, rene rom fra Cao Cao og Longitude Distillery.
Det er 50%. 325 kroner vejledningspris, tror jeg, det koster i omegnen af det. Det her, det er din daiquiri rom, hva'? Ja, det er det. Ja, hvilken frugt. Ja, ja, men altså, at ligge på en sandstrand i en sandsol og blive solskoldet fuldstændig. Mens man tæver det her. Ja, det kan man kun drømme om. Ja. Ja, altså, pære-æble-elementer. Der er ikke så meget, ketchup over det, som vi nogle gange finder på hvid og kan kolde rum. Nu siger vi daiquiri, ikke? Men selvfølgelig står der opskriften på en tea punch. Tea punch, selvfølgelig. Det er for jer, der ikke ved, hvad det er, så er det jo en... Så er det jo en kreolske daiquiri. Det var, de er jo meget nære i med lime, fordi det er jo bund og grund en kop rom, og så er der lige... Ja, der er lime-krise på Guadeloupe. Så er der lige sådan en lille bitte trekant af lime. Du skal egentlig ikke, helst ikke presse den ned i, du skal bare putte den ned i. Bare have... Eller den skal være i nærheden. Den skal bare ligge ved siden af. Og så kan du putte en lille teskefuld sukker i, hvis du har lyst. Ja. Og det er det. Ja. Og skal og være kold? Og hvis du er turist, så kan du tage nøds på det, men de kigger mærkeligt på dig, hvis du gør det. Ja. Ja. Undskyld, kan jeg få noget is? Hvad fanden skal du med det? Men ja. Altså, det smager også godt, men jeg vil til enhver tid foretrække en kold daiquiri. Klart, det vil jeg også altid. Lad os prøve at smage på det. Skål. Jamen altså, kæft et grundigt stilat, mand. Det smager sol og sommer. Det smager bare pishamrende godt. Altså, det er jo så svinehamrende blødt. Ja. Du smager jo ikke 50%, altså. Nu ved jeg godt, vi kommer fra nogen af 60 her, men... Jo, stadigvæk. Ja. Men det er jo også sådan... Det går nok lækkert. Det er jo ikke vildt fermenteret, vanvittige ting. Det er bare smooth as fuck. Ja. Og så, men det har stadigvæk masser af karakter. Ja, cane flavor ud over alle grænser. Ja. Virkelig lækkert. Virkelig lækkert. Jamen det er virkelig, det er det der, hvor, nu ved jeg ikke om den der fås, men når vi har været på Martinique, ikke? Altså der kunne du få meget, meget sammenlignelig rom i 3 liters back in box, ikke? Mm. Altså man kan sagtens forstå det, fordi sådan en flaske er ikke nok. Ej, 3 liter, det er minimum. Ja. Bite by the case. Yes. Skidegodt. Ja. Endnu en fantastisk hvid rom, man kan kolde. Smoothness ud over alle grænser. Du får ikke noget altså en vild peber, eller det er ikke fordi, den er vanvittig krydret eller noget som helst. Den er bare sådan meget frugtig og meget stringent og meget let drikkelig. Præcis. Ja. Så den råber og skriger på sukker og lime. Det gør den virkelig. Ja. Man får lyst til at drikke daiquiri. Yes, det skal vi. Vi starter med det hvide udtryk, Lauke. Ja. Hvor er vi henne rent karaktermæssigt? Jeg havde sådan et eller andet 69. Ja. Og sådan et flot tal. Mm. Som jeg synes, det kunne man godt... 69. Det er fordi, det er godt. Det er en god hvid rom. Det er stadigvæk en, altså, noget, der skriger på noget cocktail. Ikke? Det er jo ikke noget, der skriger på skænk til kanten og ind foran pejsen. Det gør det jo ikke. Nej. Ikke? Altså, det har sin plads. Men synes du virkelig kun, den er 4 point bedre end Santiago de Cuba, Casablanca? Nej, men det kommer an på, hvad der ligger i de 4 point, ikke? Altså... ligger der 10 point der i? Kan vi også godt få den højere, men ja, jeg synes den skal højere. Synes du det? Ja, det synes jeg. Jeg synes den kræver mere end 69. Ja. Jamen så kan du da krybe. Jeg var på sådan noget 73 eller sådan. Derop. Ja, helt derop. Helt derop. Jamen altså, jeg har ikke store holdninger til pointen i den, som vi har snakket om tidligere. Vi har ikke de store referencerammer dernede, så altså så det kan den også fint bære. Det er jo den der, altså hvor godt er god cocktailrum? Det kan jo være godt. Men det er stadig, for mig er det stadig det er cocktailrum. Det, ja, jamen det er det. Jo, jamen det er så god cocktailrum. Det er måske en af de bedste cocktailrum. Det kan altså, du sige. Det slår jo... Og til hvad? 330 kroner eller sådan noget? Ja, 325 tror jeg det var. Ja. Altså, ja, jamen på den måde, så er det jo bare... Gå til den. Dot, så siger vi 73 point, ikke? Ja. Godt. Karaokere er det modnede udtryk. Romvieux, mm-hmm. Som jo har fået de der 3 år på franske fade. Altså, jeg synes, det var glimrende. Jeg synes ikke, det var ikke mere end det. Jeg synes, Nej, det var meget stor kvalitetshop herop til. Enig. Selvom der kun er 100 kroners forskel. Jeg synes, altså, hvis man skal vælge noget, skal man tage den her frem for det her. Og så, så lægge de 100 kroner ekstra i. Det synes jeg også, fordi jeg synes også, at prispunktet er for højt til bare at være din standard cocktailrum. Mm. Ikke? Og når du så alligevel er oppe at give 500, hvorfor så ikke give 600 og få langt mere for pengene? Ja. Jeg synes, den ligger nogenlunde i samme niveau som den hvide pointmæssigt. Ja, det synes jeg også.
73. Jamen skal vi ikke 73, så skulle sige, skal så de have lidt mere. Nej, det synes jeg faktisk ikke, nej. Fordi på den måde minder de lidt om hinanden. Ja, den ene har fået lidt fad og sådan noget, men ja. Ja. Kvalitetsmæssigt, der ligger de ret meget op i hinanden. De er begge to gode rom. Præcis. 73 til den også. Så kom vi så til den lidt ældre Reserve Special, eller Reserve Special, på de her 42%. Fået 4 år på fad. Minimum. Det er ikke noget at sige før på den der. Det er, på den her? Ja. Ja. Når vi siger 42%, så har vi jo tit snakket om, at ja, det var sgu da ærgerligt, at de vandede den ned til det. Jeg synes faktisk ikke, jeg savner alkoholen på den her. Mm. Fordi den har så meget smag. Selv ved 42%. Ja. At på den måde savner jeg faktisk ikke. Jeg sidder ikke og tænker, det var fandme ærgerligt, det ikke var 47. Nej. Det tænker jeg tit, men ikke på den her faktisk. Det er okay. Enig. Altså, jeg er der, hvor jeg gerne vil give det her produkt her nogen 80. Ja, jeg tænkte umiddelbart 82. Det var lige det første, der sprang mig. Og det er indbegrebet af nogen 80. Ja, ja, jo. Lad os sige 82. Et par 80. Et par 80, det er der, hvor den er. Ja. Ja. Og så kommer vi til det unge udtryk her på 16 måneder. Jeg skal smage det igen. Ja, det synes jeg, at vi skal. Jeg skal lige finde ud af, efter vi har været igennem det hele, om jeg stadigvæk er lige så, ja, synes, det er lige så sjovt. Imponerer det. Jeg er bare invaderet i munden af det her fandenivoldske fad. Ja. Som bare harmonerer skide godt. Jamen det gør det altså. Med Agricole-profilen, altså. Jeg synes virkelig godt om det. Ja. Ja. 6,87. Ja, lad os sige 87. Point til det. Jeg synes, det kan sgu noget, det her. Ja. Det er, ja, kæmpe anbefaling. Og til sidst, så har vi så fadstyrkeudgaven, som for mig er den bedste i klart det her lineup bedste her. Ja. Ja. Jeg tænker jo sådan noget, jamen, omkring 90. Jeg synes, det er virkelig imponeret over, hvor godt det er. Jamen, det er jo en bund og en karakter, hvor, har du sagt til mig, at det er 15 år gammel, så er jeg ikke... Nej, så har du ikke sagt. Så har jeg ikke sagt. Du er helt væk. Nej. Jamen, jeg er næsten ked af at indrømme det, ikke? Ja. Fordi... Hvad er der så tilbage af mig? Ja. Ikke? Altså, hvis ikke engang kan smage forskel på 2 år, 15 år. Det er Rum Revolution på flaske, det her. Det smager pissegodt. Så siger vi 90. Ja, lad os gøre det. Gør det? Jo. Det er der, den er. Det er den her. Dejligt bekendtskab med Kaukea-serien her. Ja. Jeg tror faktisk, det er det første gang, vi anmelder Kaukea i programmet. Jeg glæder mig til at se mere i den her. Ja, den slags der. Den serien er det. Ja. Der kan vi jo hilse importøren velkommen til at hive noget mere af den serie her til landet, hvis det skulle... blive lavet. Ja. Hvis der bliver lavet mere. Det tror jeg, der er bestemt, der gør. Det håber jeg. Så ja. God fornøjelse med det. Drik noget mere Agricole, og stay agri-cool, guys. Vi ses. Wow. Wow.